Jarena går ikke i skole, men arbejder under slavelignende forhold som hushjælp. Hun er kun 12 år. Joy går heller ikke i skole, men sidder i samme stilling 12 timer om dagen og arbejder. Han er kun 11 år. De er bare to ud af over 1 million børnearbejdere i Bangladesh, der laver skadeligt arbejde. De får ingen uddannelse, arbejder under dårlige forhold og får en ussel løn. Det er Danmark for 100 år siden, hvor børn var ude på gårdene som 7-årige. Det er der, vi er nu. Og det kan vi ikke have i en moderne verden. Generalsekretær Mimi Jakobsen og skuespilleren Nikolaj Lie Kaas har sammen været i Bangladesh for at se på børnearbejde, og ikke mindst de projekter, hvor Red Barnet hjælper børnene. Red Barnet accepterer ikke det skadelige børnearbejde, men vi bliver nødt til at være realistiske og tage udgangspunkt i, at fattige børn bliver nødt til at arbejde for at overleve. Derfor samarbejder vi med virksomheder og lokale partnere i et projekt, hvor børnene får undervisning, praktisk uddannelse, praktikophold og til sidst et job under ordentlige forhold. Vi støtter ikke børnearbejde. Vi støtter børnearbejderne. Det er dem, der har fortjent at få et bedre liv. Det er dem, vi går ud for den 4. september. Du kan være med til at hjælpe børnene ud af det skadelige arbejde. Meld dig som indsamler til Red Barnets landsindsamling den 4. september på 80 24 25 26 eller på redbarnet.dk.